Nå, så I kan ikke lide min soja soundbar. Undskyld, gaming. Hallo? Gaming soja gaming soundbar RGB. Aldrig har jeg fået så mange dislikes på så kort tid. Prøv at høre, man sidder i timevis på nettet for jeres skyld. Researcher efter høj klasse af lyd og lys. Og så får man sådan en behandling. Hvad fanden er det for noget? Nå, pjat til side. Ja, der er delte meninger om den her soja RGB soundbar. Jeg tror, der er mange unge mennesker, der synes, den er cool. Never mind. Enten kan du lide den, eller også kan du ikke lide den. Det er også fint nok. Der er kommet en update, som skulle lave den her om til international version. Hvad det så betyder, det ved jeg ikke, om vi får den engelske tale. Jeg har lagt update-filen og en engelsk manual har jeg lagt på mit Google-drev hernede i beskrivelsen. Så kan du gå ind og hente den update, hvis du nogensinde får købt sådan en her. Altså, opgraderingsmetoden er, at vi skal tænde soundbaren. Lai-ya-mo-shi. Så skal man sætte et... Hold lige kæft. Så skal man sætte et TF-kort i numsen af den her, mens den er tændt, og så skulle den altså opgradere sig selv. Så lad os prøve det. Der er noget med, at den skulle give 3 bip. Og så skal man restart soundbaren, men lad os se, hvad der sker. Så står der et eller andet load. Der var de 3 bip. Og så slukket soundbaren. Jeg går ud fra, at vi skal tage det her TF-kort ud igen så. Ellers så vil den nok starte forfra. Lad os da prøve at se, hvad der sker. Power on. Bluetooth mode. Og hvad? Hun taler engelsk. Super, super godt engelsk. Lad os lige prøve at skifte mode. Radio mode. Clock mode. Radio mode. Clock mode. Bluetooth mode. Bluetooth mode. USB mode. USB mode. Ja. 22 grader, og det passer meget godt. Så den der temperatursensor bagpå er måske ikke så tosset endda. Det kunne godt være, at sidst jeg viste jer den, at jeg har haft hånden rundt omkring den, og måske er jeg 32 grader varm. Men nu er den da international. Den siger selvfølgelig ikke noget på lyset, men... Mode. Clock mode. Clock mode. Bluetooth mode. Bluetooth mode. Lille bitte fil, du kan downloade fra mit Google-drev, så den ikke taler kinesisk mere. Måske det er vippen til, om du vil have sådan en her eller ej. Hvis det måske gør en forskel for dig. Den spiller altså godt. Den spiller okay. Det gør den. Jeg skal nok lade være med at danse i dag. Kan I have det godt? Vi ses. Nu vil jeg gå ind og se på den her i mit soveværelse. Hej.